Vi sætter kursen mod det sydfynske. Her bor Ninum Sloss, medstifter af Rødstrømpebevægelsen. Hun gik forrest i 70'ernes kvindekamp. Vi havde ikke nogen lyst til at komme frem på vores udseende, men på, hvad vi kunne og hvad vi ville. Vi ville vores faglige egenskaber, altså dygtighed, hvad vi kunne, vores idéer. Og derfor så, for overhovedet at blive hørt, så skulle man se godt ud, ikke? Og det var det, vi mente var dybt uretfærdigt, fordi mænd så sgu ikke godt ud, fordi de blev hørt. Jeg synes, der er brug for et oprør, men det kommer ikke fra mig. Det skal komme fra de unge piger selv. Ja, det kan jeg godt forestille mig, at nogen vil. Men om det har om det kan få det omfang, som vores fik, det ved jeg ikke. Og jeg kan jo bare sige, dengang, da vi startede vores oprør, vi var 10 piger, ikke? Vi havde ikke nogen forestilling om, hvilket omfang det ville få i løbet af et par år. Hvor Rødstrømpebevægelsen og kvindebevægelsen som sådan, jamen altså, det er jo helt vildt. Altså, hvis du havde sagt til os dengang, da vi startede der på Strøget, om 3 år vil der være så mange grupper, og medierne vil være fulde af diskussioner og sådan noget, så har vi sagt, det er sgu løgn. Det tror vi ikke på. Derfor kan jeg sige til, jeg tror, at der i dag er unge piger, som har de samme holdninger, som jeg har omkring protest imod hele det silikone show, som kører.